der skal vise, hvad de kan, er Frederik og Stine. Vi er klar. En rød kæld. En guldsmed. En bly for glem mig ej. Et grønt træ. En vipstjerte. Det er sjov studenterhumor, det der, men hold kæft, hvor er det irriterende. Altså, kunne jeg, havde man lov til at smække nogen en gang med min, så havde jeg lyst til at give en. Altså, det må jeg smække rundt. Okay. I kogede til det forkerte talentshow, vil jeg sige. Altså, ja, der er en postgang for sent der. And I'm so sick of losing, so tired of tears, so done with wishing you were still here. Said I'm so sick of losing. Okay, drenge, for fanden, mand. Altså, noget I lige har besluttet ud på gangen, at I skulle gøre det her. Hva? Det er jo helt vildt, mand. Er noget I lige har fundet på vejen ind? There are many things that I would like to say to you, but I don't know how. Hvad er spændt navn? Det er panic. Det passer til vores situation. Okay. Vi skal ikke. Nå, vi blev varet. Vi blev fundet for lette. Det er ikke fint. Kom ikke videre. Men nu skal vi ikke videre. Ja, tak. Nej, tak. Vi er ikke rigtig noget til sjov endnu. Ikke en eneste sanggruppe er sluppet igennem nåleøjet, og dommerne bliver mere og mere frustreret. Så den er sådan udblevet. Det kan man jo kun tage personligt. Ligesom sidste år viser det sig bare, at niveauet for solisterne er et andet end det for grupperne. Det fandt mig ikke meget højt. Og man er nødt til at vurdere grupperne som sin egen kategori på en eller anden måde. Vi kan ikke slippe for at have den kategori med. Det må vi bare forholde os til på en måde, som fungerer. Altså, der er bare simpelthen, jeg er bare ikke dygtig nok til at kunne. Jeg vil ikke kunne gøre noget som helst med nogen af dem, der har været. Men vi slipper bare ikke for de grupper. Nogen skal have dem, og de kommer til at være der. Der har simpelthen ikke været for mange solister, vel? Og man så samler alle de bedste solister, vi har haft for at lave en gruppe, så det er en lortegruppe. Det er sgu egentlig med dig. Herude